Så som og velkommen til i dag, der skal vi spille sådan et zombiespil. Sådan man er et menneske, og så i starten så kommer der sådan en virus, og så er der nogen, der bliver ramt af sådan... Så er der nogen, der bliver til zombier. Så de der zombier, det handler så om at dræbe menneskene, og så bliver de også til zombier. Så vi håber på, at vi kan blive menneske, og så gemme os for zombierne. Og jeg plejer at gå efter alle sådan nogen, der har rank. Ja, de plejer altid at have sådan nogle perle gennem steder. Hvor vi var når nærmest ingen kan finde. Må jeg se. Nu går vi efter alle dem her, der har det der specielle rang. Yes, dem herovre. Se, de kan sneaker nemlig, mens de løber det sådan en rang, de har. Så det er jo nice. Og så er jeg sådan et kit her. Okay, så er det bare med at følge efter dem. De går op her. Og her på de er her. Super. Ja, okay. Fedt sted. Okay, og her. Hvad er det? Okay. Okay, så det kan de ikke komme ind for. Okay, nice. Så er vi her, og så er bare håbet med, at vi ingen af os vi bliver til virus. Og så imens, så kan man jo lige snukke min mauram her. Mauram, for jeg er nemlig været i Tyskland, så det bliver sådan noget mauram. Og der er lige noget, der spiller noget musik her. Oh yeah. Men jeg husker at følge min Instagram, den her Skarmax YT, tror jeg. Det var sgu mig på skærmen her. Åh, oh, nej, nu bliver jeg zombie. Det var ikke så godt. Men det har jeg ikke for ud af. Hvor vi så, hvilken vej det var. De fik, så det bare med at gå den vej. Og så er der sådan, 4 minutter til at klare det. Åh, oh, jeg fik lige ændret her. Så man kan slå på dem. Det kunne jeg ikke. Okay, det var med at se, om vi kan komme ind om. For jeg er pigman zombie, fordi jeg har sit guldsvær. Men jeg har bare noget andet armor. Okay, nej, han er så lille i sig. Men de har jo ikke uendelig liv, for det regen er nemlig ikke liv, så det er rimelig smart. Yes, okay, så lige se, om vi kan få dem her. At der er så mange mennesker, man skal imod, det er mere ikke nødvendig, så bliver zombie. Jeg rykker, du er til rib. Rib mig. Du er til rib. Og så tager vi ham her. Yes, kassas. Kør her. Hur. Hvor kommer han, du ser ud? Jeg kan ikke se noget. En af jer får se mig. Slå ud i luften. Helt forvirret. Og der kommer han tilbage på sporet. Kommer han må ikke have så meget liv tilbage, tror jeg. Jeg bliver lige blindet, og så laver han sin telefon. Og når også, ja. Okay, efter mig. Yes, okay, så fik vi ham. Så er vi en ekstra på holdet. Okay, nice. Så vi prøver at komme herop, det tror jeg ikke, vi kan, men jeg fik en porkchop. Nice. Der kunne jeg så ikke komme ind. Du siger, at jeg kan rende op her. Yes, sådan der. Vi er jo lige inde i the house, mand. Yes, okay, så er det bare med at komme op igen. Og hvis ikke I allerede følger min Instagram, så følg den. Jeg sagde jo lige før, at jeg skulle følge den. Nej. Den havde skadet stadig Skarmax YT. Og det kom op på skærmen lige her igen. Er det ikke bare luksus? 2 gange op på skærmen. Det er hvad jeg synes det er. Men nu skal vi lige have ham her. Yes, og så gør vi... Nej, hvad skal der? Jeg troede næsten lige, vi kunne få dem. Og prøv at se, lige nu der er der 20 survive, og så er der 20 der zombier. Så det er vel win-win. Sådan, nu fører vi. Skal jeg lære det. Jeg tror, I lige skade der. Det skal I ikke gøre, nu når I er på mit hold. Yes. Kan man komme over den bygning? Nej. Det kan man ikke. Øv. Vi går igennem her. Så skal vi over til det der hul, som de altså var. Vi vil lige tjekke hernede i. Er der nogle mennesker her? Vi søger lige X-ray. Nej, der er ikke nogen mennesker. Jo, der er vi huset. Super. Så er vi huset. Der er sådan herovre. Arme spotter det også. String. Lækkert. Lækkert. Nu der skader vi bare. Okay, så render vi op i huset nu, fordi så vil vi bare smadre dem alle sammen. Og så er der sådan nogle hekskits, hvor de kan blive til lidt flagen, så vi så bare flyver op. Det er jo sejt. Nogle gange så er det ikke så godt at stå højt oppe. Og nu burde de næsten alle sammen være overtaget her. Lige et par stykker her endnu. Hvor går de henne?
Vi står alle som slår ud i luften. Der var ikke nogen. Hvem er hernede? Alle overtaget. Super. Der er 6 tilbage, som der har fundet et rigtig godt gemmested. Så nu er det med at finde dem. Okay. Dang dan. Den er i huset. Okay, koster slime og skeleton og uld og det hele. Han har diamond sværd. Han må være god. Men vi har... vi havde lige en strength. Nu gik det nemlig væk. Okay, vi skal hen, og så skal vi bare tæve ham derinde i huset. Han skal gemme tæve. Ej, nej, nej, nu vinder de. Ej, de vandt. Ej. Så skal vi prøve en runde mere, og så se, om vi kan være en af de heldige. Så skal vi rigtig løbe for zombierne. Og så har vi nogle ranks. Jeg er rank 6. Ligesom man kan rank op. Nej, det kan jeg ikke. Okay, så kan vi lige prøve at klare den op. Køre mens hur. Yes, for gudstil, så er I kåligt. Yes, yes. Bum, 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 bang. Yes. Nej. Jeg kom lidt sent igen, så jeg tror ikke, jeg når min rekord. Ej, så fælder jeg også den her. Det var lidt pildigt. Det så I ikke. Nej, det gjorde I ikke. Hvad snakker jeg om nu? Okay, hvor render alle hen? Den der vej. Okay, super. Så render vi da også bare den her vej. Og så lige under røven, og så løber vi 360 og så videre. Nu kan alle render herop, så det regner jeg med et godt sted. Okay, hvad satan gør de så her? Ej, og min parkuskel skal ikke klare det der. Det er for svært. Nej, en heks skal bare flytte op, det er neden. Okay, vi følger efter ham der. Den tror jeg går. Det er det set også fint nok sted. Det ved jeg ikke. Alle løber rundt derovre. Det ved jeg ikke helt. Det er super støt her. Er jeg klar til at slå jer ud over? Super. Okay, jeg blev ikke en af dem der ting. Så det er rimelig nice. Okay. Hvor der kom det en flyvende. Bare se, der fandt jeg lige en heks. Okay. Ja, den er gris. Okay, den er god. Super. Og så gemmer vi os herop. Yes. Woohoo! Og vi er bare helt meget kedelige. Ja. Okay, hvis vi kan komme derover. Okay, hvor er det her ved hende, vi skal komme fra? Så er det her. Kom så. Ej! Det der parkour, det er ikke lige. Det er lang tid siden, jeg sidste lavede på kød. Sådan der. Det er det hopskud, vi har ikke gjort. Okay, vi stormer direkte forbi her. Vi løber op, og vi ser ham, og han laver gulv. Jeg blev lidt skadet. Jeg er ikke klar til, at jeg dør. Det gør jeg nu. Jeg klarer den. Og nu. Yes. Er der flere hops? Nej, det er der ikke. Okay, vi gemmer os her. Vi laver team. Det er team, dreng. Nej, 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 nej. Jeg blev til en zombie. No. Okay, hvor er vi nødt til? Der er der. Du skal dø. Nej, nej. Hvor er vi henne? Vi er alle sammen til den her vej i starten. Så vi går den her vej. Er jeg ikke bare klog? Det vil jeg sige, ja. Okay, så kan vi lige dræbe ham den sidste der. Angreb! Der! Woohoo! Vi dræber ham. Yes, man. Jeg kan se en nametags derovre. Det betyder, at de man kan ikke se nametags på de her zombier. Det var her, jeg skulle have stået jo. Nu laver vi lige sneakering her. Og så laver vi lige combo, og så dør vi. Yes. Okay, ham er, vi følger efter ham, han er sej. Han har nok rundt med en hoved. Og hvad er det? Og vi rendte, ham der, han redde på en skelet, hvis I så det. Okay, ham der, han er usynlig, nice. Golden! Dø, mennesker! Ja, det vinder vi ikke, nej! Baba! Ej, jeg blev fanget af dem. Bare. Ej. Så kan vi prøve at gå baglæns her. Den her vej. Ej, han er lige op på en hest der.
er tilbage, og du er lige i helikopter, men det kan være lige meget, for nu skal vi dræbe ham. Og jeg skal sige hej YouTube på min storbræ. Yes. Han kom lige hen og viste mig en Eevee. Det var en god en, kan jeg sige. Yes. Nå, vi skal finde de sidste her. Der er to tilbage, og vi har 16 sekunder. Der skal jeg fart på. Der skal jeg fart på. Nej, jeg vil ikke tabe en runde mere. En tilbage. Jo, vi vandt. Lulululul, godt det der zombier. Woohoo. Okay, Kosser, vi er klar på kurven. Ej, der er bare mennesker, der er hurtigere end mig. Det er ikke godt, ikke godt, ikke godt. Hurtigt op, hurtigt op. Og på kurven, den er der. Super. Ej, der er en, der får mig. Det kan ikke... What? Hex, hex, hex. Kan du vente? Nej, det sker ikke. Rip mig. Ba, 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 ba. Yes. Okay. Så bare med at vente til, vi kommer ind her i det næste game her. Yes. Og så skulle lige... Så synes jeg, vi skal stå og nyde det her blik af sukkerrør. Nå, det måtte vi ikke. Okay, hvor render alle hen? De render den der vej. Super. Ej, de kaster allerede med granater. Okay, op her. Super. Nå, okay, det var bare en anden vej. Okay, og hen her. Og der, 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 der. Lige op over en begravet bil. Yes. Videre hen her. Er sted, er sted, er sted. De, jeg må ikke slippe dem af syn. Okay, hvor er han hen? Damn, han er hurtig. Jeg tænker bare, at vi går helt hen i hjørnet her. For at være sikker. Okay, så står vi her. Og så venter vi på, at jeg ikke bliver en zombie. Ja. Yes. Okay, vi har faktisk 39 spillere lige nu, så det er rimelig nice. Husk at følge min Instagram. Der er stadig skam og syg til, men det kommer ikke op på skærmen denne gang. Haha. Du bliver vel ikke en zombie? Gøj, gøj, gøj. Okay, ings. Ah, zombie. Dræb ham! Jeg er ikke så meget liv, så jeg ikke kan lyst til at gå over, men det gør. Jeg har ranket op. Sådan der. Nice. Okay, vi gemmer os herinde. Og så klarer vi den her runde. Det kan jeg fortælle jer, at jeg gør. Okay, lad os se her. Der er... nu scanner vi lige for x-ray her. Okay, der er zombie, og den der var... Ham der, han er en zombie. Han må hellere løbe, inden han bliver til et rigtig zombie. Ej, hvad var det? Nu skal vi lige nip tær. Super. Creeper. Farvel, creeper. Og der har vi Rip. Han har dræbt mig. Så Rip mig. Yes. Og i dag, der spiller jeg bare med en helt normal Fateful texture pack. Så det er vel rimelig nice. Yes, det kan I måske også se. Det er også den, jeg spiller i stort set alle mine videoer. Spiller mellem to texture packs. En det er Fateful, og den anden det er min egen pack, som jeg har lavet til min storebror. Yes. Okay. Du har nogle fancy partikler her. Nej, nu er det væk. Nej, du må ikke gå. Nej. Jeg håber, at I har haft en god dag, for det er jeg. Og ja, skolen startede 2 dage siden for mig, fordi jeg optager, lige nu der optager jeg torsdag. Men videoen kommer vist ud fredag morgen. Så det er nice. Og jeg startede i skole onsdag. Så ja. Nej, det var ikke klogt, det der. Hvad laver jeg? Jeg skal ind. Jeg dør til en Halloween, mand. Nej! Hvorfor gik jeg så ud? Nej, jeg er så uklog. Nu er der inde i mig. Jeg troede lige, vi kunne vinde. Nej, okay, der er også kun 2 survivors tilbage. Så jeg vinder faktisk alligevel. Gør jeg. Please sige, jeg vinder. Og Max, han vinder. Vinder jeg ikke? Ej.
Det var ham, der dræbte mig. Jeg kan ikke lide dig mere. Okay, jeg tror ikke, han er der, så vi bare med lidt rolt. Okay, jeg kigger jo inde i huset her. Inde i hus. Yes, okay, jeg skal jo se her. En der, en der, en her og en der. Super, så er det ikke tjekket. En heks, jeg har lige tjekket her. Der er desværre ikke nu. Ej, om den sidste, han har bukket sådan en dør eller sådan noget. Han kan her. Han kan ikke gemme sig. Vi er 44, der leder efter ham, og han gemmer sig alligevel. Jeg vil vide, hvor han gemmer sig, for så vil jeg gemme mig der næste. Ah, han er der. Han dyber rundt. Wow. Og han gør med at vinde på den måde. Super. Hvis han gør det i 30 sekunder mere, så... Så er det ikke så godt. Fordi så vinder han. Han er 47 nu. Han løb den anden vej. Ja, vi vandt ikke. Lululu. Okay. Hvad okay, vi tager lige en runde mere her. Yes, okay. Vi skal op til bukkerne. Vi skal op til bukkerne. Er det her, de plejer at lave hacks? Yes, prøv at se, så hacker de det her. Upti. Nej, kunne vi ikke lige følge med der? Nej, kunne vi ikke. Så kan vi tage den lige så stille og roligt heroppe. Super. Upti. Åh, prøv at se, hvor perle det der. Vi er klar at jumpe der. Og så er jeg ned her. Nej, jeg ramte den ikke. Nej. Min rekord, det var ikke kommet ind til den her seng. Yeah. Okay, Asta. Vi skal... Har jeg spillet det med før? Nej, det har jeg ikke. Det er sgu lang tid siden, jeg sidste spil der. Okay, der er mange, der hopper herop, så det gør vi også bare lige for en ordentlig sikkerhed. Nå, så skal de herovre. Og hvor skal de så? Nå, så er det bare videre. Hvem er her? Er det her jeres campersted? Det kan jeg godt forstå, hvorfor I valgte det. Er der noget hernede? Nej. Lol, de kan komme derop. Det, der vil jeg hen. Okay, hvordan? Okay, der skal jeg klare sig et parkour jump. Jamen, det bliver jo easy. Hop, ej, jeg skal bare lige hurtigt se, hvor blokken jeg skal lande på, fordi folk, de står jo i vejen. Hey, jeg sagde det jo lidt. Lige pas på, at jeg ikke falder ned her. Er klar til at dræbe? Dræbe? Ikke? Oh my god, ham der løb. Sig han døde. Oh my god, der var lige en witch der. Så kan vi lige komme her. Okay, så tager vi lige et æble, og ikke dræb os. Det render han ikke. Ah, ikke den vej, ikke den vej, ikke den vej, ikke den vej, ikke den vej. Den vej. Da, da, da. Og så laver vi en granat, og så spiser vi et æble, og vi overlever. Ikke. Jeg er så dårlig. De kunne bare sagt, at de gik ind i huset, så er jeg jo gået med. Ej, jeg døde. Men det er dejligt tæt, at det er på tæt spor. Jeg tror faktisk, vi har en chance for at vinde den her. Vi skal bare få dræbt nogle zombier. Og så snart vi er nok zombier til at kunne dræbe flere. Og så til så er vi bare inde i huset, og så bare... Så dræber vi os her. Bumpty. Og der er ild i os og det hele. Nej, vi kan ikke dø nu. Jeg dolder, der er faktisk en mod inden. Ba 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 ba
Så går vi lige i overland her. Vi spiser. Ej, jeg nåede ikke spise det. Nej, nej, nej. Det er ikke godt. Jeg lader lige meget. Bare gå all in her. Ind, og så slå overalt. Men vi er da en del nu. Vi er 25, så nu burde vi godt lige stille kunne kæmpe os ind igen. Og der står jo et sniper. Ind her.
nu kan vi allerede komme helt herinde, så det er nice. Og så vil vi sådan lige få sådan en... Wow, jeg fik faktisk et par 10 hits der eller sådan noget på nogle forskellige. Så det var da rimelig nice. Okay, lad os komme ind igen. Og så lige hurra. Og her er han. Okay, vi er faktisk rimelig mange herinde, så jeg tror, det gør. Vi prøver det. Woohoo! Og sådan der. Og okay, hvor kan de så rende hen? Okay, vi er, der er to tilbage. Der. Den ene blev... Den sidste. Nej. Jo! Vi vandt. Så jeg siger tak, fordi I så med i den her tid. Så håber vi ses i næste. Og så vil jeg sige... Bye bye.